Jesus, vi takker dig for, at du har hørt, hvad vi nu har bedt dig om. Om den hellige ånd. Om hans livgivende magt. Om at han vil drage sløret til side. Og vi må få lov at se Jesus. Se ham som det han er. Vor frelser, stedfortræder og forsoner. Og vi beder dig om, Herre Jesus, kom selv ved den hellige ånd. Tal til vores hjerter. Skriv dit navn ind. Herre, vi beder dig om, at vi i vores ånd må kende og mærke, hvordan vi løftes mod himlen, når vi ser dig. Giv os det i Jesu navn. Amen. I dag på anden pinsedag står teksten skrevet hos Johannes kapitel 3, vers 16-21, og lyder således i Jesu navn. Således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. For Gud sendte ikke sin søn til verden, for at dømme verden, men for at verden skal frelses ved ham. Den, der tror på ham, dømmes ikke. Den, der ikke tror, er allerede dømt, fordi han ikke har troet på Guds enbårne søns navn. Og dette er dommen, at lyset er kommet til verden, og menneskene elskede mørket frem for lyset, fordi deres gerninger var onde. For enhver, som øver ondt, hader lyset og kommer ikke til lyset, for at hans gerninger ikke skal afsløres. Men den, der gør sandheden, kommer til lyset, for at det skal blive åbenbart, at hans gerninger er gjort i Gud. Amen. I dag vil vi især koncentrere os om det første vers i denne tekst. Således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Dette vers er jo kaldt den lille Bibel, og jeg tror, at måske alle kan dette vers i denne forsamling. Det er som om det hele er sammenfattet i dette vers. Der er et vigtigt ord i dette vers. Det er det første ord. For. I gamle dage hed det ti, således. For og ti. Hvad betyder det ord? Det betyder, at du skal se lidt på det forudgående. Og i det forudgående, ja, de forudgående 2 vers, der står der nemlig: og ligesom Moses ophøjede slangen i ørkenen, sådan skal menneskesønnen ophøjes, for at enhver, som tror på ham, skal have evigt liv i ham. Fordi det er sådan, så kommer det følgende: for således elskede Gud verden. Altså, man kan sige, at vers 16 er en forklaring på det, vi lige har hørt. At ligesom Moses ophøjede slangen, sådan skal menneskesønnen ophøjes. Det er nemlig sådan, at Gud har elsket således, som det står her i de 2 forudgående vers. Og her mener jeg, at vi har et af de steder, et af de mange steder, hvor det gamle testamente kaster et forunderligt lys ind over det nye testamente med bestemte begivenheder, bestemte personer. Og der er det jo klart, at det er 4. Mosebog, kapitel 21, vi hører om i denne sammenhæng. Der står om kobberslangen, som Jesus henviser til.
Og kapitlet begynder med at fortælle om kong Arad, som boede i Sydlandet. Israels folk er på vandring mod løfteslandet, men så går han til angreb på israelitterne på vejen af Tarim-vejen. Der angriber han dem, og han tager nogle af dem til fange. Og Israels folk bliver forfærdet, og de aflægger et løfte til Herren. Og så sker der det forunderlige, at Gud bønhører Israel, og han giver disse kananæere i Israels magt, sådan at de ikke går til grunde. Gud griber ind på deres bøn. Men så sker der noget mærkeligt for Israels folk efter denne sejr. Så er det jo sådan, at om dagen, så leder Israels folk i skystøtten. Gud er i skystøtten, og natten er han i ildsøjlen, ildstøtten. Og så leder han sit folk på den måde. Og hvor leder han nu det folk hen? Jo, han leder dem. Det er ikke den direkte vej til løfteslandet. Nej, de skal gå en omvej, for de er nemlig ellers i forhandlinger med Edom, som ligger og hindrer dem i at komme ind til løfteslandet, og Edoms folk vil lade dem drage igennem deres landområder. Tror ikke på forsikringen om, at de vil gå den lige vej af kongevejen ind i løfteslandet. Det resulterer i, at Israels folk skal til at gå en meget, meget besværlig vej. En af Guds omveje. Og her skal du lægge mærke til noget. Vi har let ved at tro, at hvis Gud har givet os så stærk og klar en bønnesvar, som de fik lov til at opleve i forbindelse med kong Arad og sejren over ham. Når Gud har gjort det, så kommer han ind over os, så får vi en klippefast tillid og fortrøstning til Gud. Og så regner vi med ham i alle ting, for vi har lige fået lov at se, hvad han har gjort, og hvordan han har svaret vores bøn. Men sådan er vi ikke. Det er det forfærdelige. Sådan var Israels folk heller ikke. Da Gud så leder dem af en besværlig og håbløs omvej, så vender de sig imod Gud. På trods af det bønnesvar, de lige har fået, så nu retter Gud sig ikke længere efter, hvad vi beder om. Og så, hvad så? Så kommer syndefaldets slangegift op i sindet. Kender du det? Syndefaldets slangegift. Luther kendte det i sit eget liv. Og her var vi inde på noget af det, der rystede ham. Han havde det ikke sådan, som mange kristne har det i dag, at vi må godt blive vrede på Gud. Det gør ingenting. Det kan Gud tåle. Det var det, Israels folk blev. Og når Luther mærkede de kræfter i sig selv, så blev han rystet. Tænk, det var hos ham. Han undskyldte det ikke. Han var klar over, der er kræfter også hos en kristen. Der er en magt i min gamle natur, i min faldende natur, i min syndige natur. Det er der. Det var der hos Israels folk. Så tugter Gud sit folk, og det gør han også med os. Der er ingen kristen, der når himlen uden Guds tugt. Guds tugt er jo Guds opdragelse. Det er jo Bibelens tanke.
at vi skal opdrages af ham. For ellers når vi ikke himlen. Ellers får ondskabens kræfter i os overtaget. Derfor skulle Israel ind i en meget, meget besværlig omvej. Og så tugter Gud dem ved, at der kommer slanger. Da begynder de at tænke sig om. Og så går de til Moses og siger, Moses, nu må du altså godt nok bede for os. Og det du skal bede om, skal vi fortælle dig, hvad du skal sige. Du skal bede Gud om at fjerne slangerne, der bider os. For der var mange, der døde, hører vi. Og sådan er vi jo meget kloge, ikke sandt? For vi ved, hvad Gud skal gøre i vores liv. Fjern slangerne. Har du bedt om det i dit liv? Det har jeg gjort i mit. Bed Gud om at gøre mig hellig. Men Gud har ikke gjort det på den måde, jeg vil have. For jeg vil have slangerne væk. Det onde væk. Og være et menneske, som spejler Guds væsen og ånd. Det må da være det, en kristen skal være, siger jeg til mig selv. Og Gud siger, det er det, men ikke på den måde, du tror. Ikke ved, at slangerne bliver taget fra dig. Og jeg kan godt sige, at hvis slangerne bliver taget fra mig i mit liv, så bliver det så from, så jeg ikke har brug for Jesus. Og her ligger noget afgørende. Gud vil ikke fjerne mig fra Jesus. Og det Gud møder mig med i mit liv, det er for, at jeg skal bindes til Jesus. Holdes til ham. Leve der med ham. Være mærket af ham. Det er Guds vej. Og her kommer vi ind og siger, ind til det forunderlige, at Gud vil, at du skal være meget mere hellig, end du drømmer. Og derfor siger Gud, du skal være hellig ved at se på Jesus. Der er din hellighed hos ham. Jeg vil finde den hos mig selv, og det ligger jo så dybt i os. Det er mig. Og Gud siger, det er ham. Sønnen. Du skal vendes mod ham. Det er det afgørende. Og så bliver der rejst et banner. Det mærkelige ord, det ord stang, det kan også oversættes til et banner, bliver rejst i ørkenen. Og det banner bærer forbandelsestegnet. Allerede på faldesdag forbander Gud slangen, og nu er det forbandelsestegnet, der skal rejses. Og der sker der det forunderlige, at enhver, der ser på det tegn, bevarer livet. Der er jeg så glad for, at der står, at det er enhver, der ser på det, der bevarer livet. Hvorfor det? Jo, for jeg tænker, så er der nok nogen, der er mere fromme og gudfrygtige end andre. Og de bliver så helbredt. Men sådan er det ikke. Enhver, der ser på tegnet. Enhver. Bevarer livet. Det evige liv. For det evige liv. Det er det forunderlige. Det bedste menneske i sig, siger Rosenius, er døden værd. Har synd utallig. Men så kommer en dejlig sætning. Selv renest kristen er i dig, o Jesus, helt retfærdig salig. Og så tænker jeg, altså hvis den reneste kristen er helt retfærdig salig, så vil jeg vel nok gerne være den reneste kristen. Men det kan jeg ikke blive, for Paulus siger, at det er mig, der er det. For han siger, at den største af alle syndere. Så pladsen til dig og mig, det er så den næststørste. Men det
at vi der er helt retfærdige. Helt hellige. Du der længes efter hellighed. Gud siger til dig, jeg kan ikke give dig mere, end jeg har givet dig. For jeg har givet dig søn. Og i ham er jeg nu hvid og ren, hvor sort jeg selv end er. Sådan er det. Du er totalt renset i blodet. Og ikke bare renset. Du stråler af Kristi herlighed. Kristi hellighed. Kristi renhed. Du ser det ikke, men du tror det. For hjertet tror Guds ord. Hjertet tror løftet. Du der har sønnen, du har ikke liv. Du har livet. Det evige liv. Og det har du, fordi du ser din stedfortræder der. Du må helt derind, hvor det bliver klart. Jesus, du tog min plads. Jesus, du gik i mit sted. Straffen blev lagt på ham. Han blev forbandelsestegnet. Det var mig, der skulle have været det, men han blev det. Og det blev han af en grund. For at du skulle få hans plads. Og så ved jeg ikke, hvad du tænker på, når jeg nævner det, at du får hans plads. Jeg tænker på ordet. Denne er min søn. Denne er min datter. Den elskede. I ham, i hende, har jeg velbehag. Gud har det velbehag i den reneste kristen, som han har i Jesus. Når Gud ser dig, det er som at se Jesus. For du er klædt i ham. Skjult i ham. Alle I, som blev døbt til Kristus, har iført jer Kristus. Så siger du, vi skal da også tro, det har du ret i. Uden tro, så er himlen lukket. Men det at tro, det er at være nået dertil, at nu skal jeg frelses helt af en anden. Nu kan jeg ikke komme med nye forslag til, hvordan det skal ske. Står der og siger, tag en fattig sønders hjerte. Tag mig, som jeg er. Jesus, du må tage mig, som jeg er. Det er tro. Og den, der står der, han er iført Kristus. For Gud længes jo efter at frelse dig. Det er det, du hører i Johannes 3:16. Sådan elskede han. Han elsker sådan. Ja. At det, der gør himlen til himmel for Gud, det er dig. Nej, siger du, det er jo Jesus, der gør himlen til himmel for Gud. Jamen, jeg har jo lige fortalt dig, at du er som Jesus for Gud. Det er jo frelsen. Og så kan du godt forstå, at han længes efter dig. Når han ser dig, akkurat som det var Jesus, han så. Han må eje dig. Og nu spørger jeg, må han det? Må han få dig? Vil du være hans?
Du, der er frelst. Du har et hjerte, der siger, hellere end gerne. Du, der ikke er frelst. Du kommer ind under denne dragende magt. Han drog os i kærlighed. Drager os ind. Du er jo elsket af Gud. Ja, det er jeg vel, når jeg bliver en kristen, og det bliver personligt for mig. Nej. Du er det, som du er. Så fortabt du er. Han går helt derud. Ud blandt de fortabte. Ud blandt os. I os selv fortabte. Og drager os ind. Det er at være et med Gud. Det er at have alle sine kilder i ham. Det er det mest forunderlige og herlige, som tænkes kan. Helt, helt forunderligt. Så også sige lidt om det, at du har evigt liv. Du har evigt liv. Det tror jeg nævnte det for jer før med min bror. Det er sådan mærkeligt, sådan nogle vidnesbyrd. Jeg har en bror, som fik kræft og levede 7 år med det. Kræft i hovedet. Senere bredte sig så til kroppen. Og jeg prøvede, når jeg var på møderejse i Jylland, om jeg ikke kunne bo hos min bror og hans kone, for ligesom jeg var klar over, at tiden var ved at rinde ud. Og så betød det ikke så meget, at man skulle køre lidt længere. Så var det jo også sådan, at man prædiker i reglen om aftenen. Og så skulle man være der om dagen og sådan. Min bror, han sang. Han havde lært af min mor. Hun sang også. Og det betyder, at de sender ikke fra radioen, de synger selv. Og det gjorde han også. Og sad derinde i stuen, og så gik han derude, den der. Han bar jo døden i sig på en særlig måde. Og så sang han den strofe. Jeg har et evigt liv i døden. En evig fred i Jesu blod. Så man er ude af boet sådan en gård. Vi har købt en gård. Ser ud over naturen. Så tænker man, ja, et evigt liv i døden. Jeg har det. Jeg har et evigt liv i døden. Du har evigt liv. Jeg synes, det er så vidunderligt, at det står i 3:16, at vi har det. Synes du ikke, det ændrer os tanken om din egen død? Du har et evigt liv i døden. Og hvad er et evigt liv? Salmen siger, det er en evig fred i Jesu blod. Du vil nok sige, det forstår jeg ikke helt. Og det gør jeg heller ikke. Men i vort hjerte, der mærker vi det. I vort hjerte fornemmer vi det. Og det er så velsignet. En evig fred i Jesu blod. Og så siger du til mig, jeg tror, at det første, jeg vil lægge mærke til, når jeg kommer hjem, det er sårmærkerne. Mærkerne i hænder og fødder. Jesus bærer jo de mærker i evighed. Det er underligt at tænke på. Vi ser ham i guddommelig majestæt. Og Johannes kaster sig ned for ham. Men sårmærkerne er der. Dem viser han sine venner. Og der vil jeg sige til dig,
Se nu godt på det. For det er jo der, du ser, hvordan Gud elsker dig. Således elskede Gud verden, at han gav sin søn. Det står i datid, og det er jo godt. For det betyder, frelsen er fuldbragt. Der står, det er fuldbragt. Der er noget, der er gjort fuldstændig færdigt. Men der er noget, der ikke er fortid. Det er evigheden. Det er, hvordan Gud elsker. Nu. Han elskede, så han fuldbragte. Så fortsætter han med at elske. For han skal jo have dig. Han skal jo nå dig. Nå dig med det uforskyldte. Nå dig med sin nåde. Det er jo den, der skal ind. Det er den, der skal forløse dig indefra. Mærke hele dit liv. For det er jo den, der skal præge dig, gennemtrænge dig, bære dig i al evighed. Således elskede Gud verden, at han gav sin søn. Det sidste kan jeg ikke begribe, og har jeg aldrig kunnet begribe. At han elskede således, at sønnen blev givet. Der bliver man helt stor. Sådan elskede han. Sådan elsker han. Og nu det gælder det jo dybest set et eneste. Et evigt liv. Liv. Evigt liv med ham. Og der er der plads til hver eneste synder på jorden. Også den flok, som vi er nu. Ind under det. Inde i dette kraftfelt. Inde i dette glimt. Punkt af evighed, der er. Netop nu. Gennem hans ord. Ind i vores hjerter. Du har evigt liv. I døden. Du har en evig fred i Jesu blod. Lad os bede. Lov og pris og tak og evig ære. Vær dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som har været, er og altid bliver. En sand treenig Gud. Højlovet fra første begyndelse. Nu og i al evighed. Vor forunderlige himmelske Far. Nu vil vi bringe dig vort hjertes tak for Jesus. Jesus den eneste. Jesus det eneste. Jesus, livet for vores sjæl. Og vi takker dig, Jesus, at din kærlighed var så et med Guds kærlighed, at naglerne kunne holde dig fast på korset. Vi takker dig for, at du ikke sendte bud efter legioner af engle, der kunne befri dig. Men du døde for os. Som et offer i vort sted på et kors. Nu beder vi om, at vi må se himlen åben.
igen og igen, og drages imod dig ved din ånd. Herre, må vi kende evangeliet, og få lov at tilegne os det på ny og på ny, og må det blive stadig større og rigere for vores hjerte. Og så vil vi takke dig for dem af vores kære, der har nået målet, som er bjerget evigt hos dig. Og vi vil glæde os til at møde dem, men først og fremmest til at se dig. Tak, at der er liv i et blik på det blødende lam. Der er frelse, o synder for mig. Så takker vi dig for, at vi får lov til at lægge vores venner i konto i din hånd. Bed for Behane og Behane. Også bed for vores venner i Bansko i Bulgarien. Kom med din ånd. Kom, Helligånd, ind over vores menighed i dit navn. Vi takker dig for, at du kender hver eneste af os. Tak, at vi får lov at lægge Albert over til dig. Også bed for Jørgen Nielsen. Tak, at vi må bede for Gert og Thomas. Tak, fordi du kender Hans Sørensen, og du kender Gerda Hansen, og du også kender Gerda Olsen. Tak, at vi må lægge et uardo over til dig. Bed for hans mor. Bed for Tove. Tag dig af hende og led hende på dine veje. Og vi beder også for Frederik. Og vi takker dig for, at du har lagt din lægende hånd også på Felix. Herre, du er iblandt os i nåde. Vi beder for de forfulgte kristne. Vi beder for Israel. Vi beder for LMH. Kom du, bevar og velsign i nåde. Beder for Børkop. Kom også der og velsign eleverne. Også dem, der er ved Genesarets sø. Vi beder for vort land, for vores regering og folketing. Vi beder om lydighed imod dig. Vi beder også om, at du vil komme til vores dronning Margrethe den anden, prins Henrik og hele det kongelige hus. Vi beder for vores ydermissionærer. Vi beder om, at du vil sende arbejdere ud til din høst. Og vi beder om, at du vil se til den enkelte af os, hver eneste en. Kom til os, Jesus. Igen. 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 Så beder vi om, at når vi står der, hvor djævlen siger til os, at nu er du helt alene, der takker vi for, at der er du dig selv, og bærer barnet hjem til dig på armen. Amen. Lad os med apostlen tilønske hver andre. Må så vor Herres Jesu Kristi nåde, Gud vor Faders kærlighed og Helligåndens samfund være og blive med os alle. Amen.